would you like to see the engine room as well? Sure, sure. Okay, well, I'll just go and turn the power on. Yes, please. Bridge wheelhouse, very traditional. Original. Do you also have just a normal compass, or is it all electronic? This is a gyro repeater. Uh-huh. That's the gyro repeater. The main gyro is there. You also have the magnetic steering compass there. Another magnetic compass up on top. Is that the steering wheel? Could you show me how That's the steering wheel, yeah. That's how we steer. Can one man do it? Oh yeah. It's all hydraulic. So the trouble is it's 32 turns from lock to Vi er nu nede i spisesalonen. Under dækket, hvor vi var før. Der er plads til 10 gæster. Desværre mangler blomster arrangementerne for øjeblikket. De kommer så snart. De første gæster, det er døren ud til køkkenet derovre. Dejligt køkken. Om sommeren i sæsonen bliver der hyret en rigtig fransk chef. Her er vi i dagligstuen. En af dem. Båden er så stor, det er svært for mig at finde rundt. Der fra døren kan man så gå ud på perronen, hvor jeg lige vil sige agterdækket. Går jeg fra agterdækket ind. Der er hans personlige rolle via vurdering i årsmål og barn. Ja, så sidder det skal være barn i søvn. Der mangler ikke noget den omgang. $2,5 millioner. Men han er vildt til at stå til dag. Om sommeren bliver så her dækket op til frokost. Det må jo være dejligt. Det er et af badeværelserne. Det er svært at filme her. Det er et af de små. Et lidt større badeværelse. Der er bad hen om hjørnet. Og et the master bedroom. Også med en af disse meget kostbare arabiske billeder på væggen. Fjernsyn, 2 systemer og video, 2 systemer. Masser af aircondition. Jeg lige slår mig ned lidt her i chaiselongen. Det er en ideel måde at lade sig sejle rundt på. Lige til at holde ud. Her har vi et af de andre. Det er et mindre soveværelse. Indehaverens kontor med telefon, som via satellit går over hele jorden. Igen nogle skønt billede her. Soveværelse. Efter sigende var det Elizabeth Taylors Lizzie, som vi kalder hende her ombord, var det hendes soveværelse. Og badeværelse det her på min højre hånd. Og det jeg har gemt mig inde i skabet, kan jeg nok se. Pragtfuldt træværk overalt. Der er naturligvis også et badeværelse til det. Men hernede er det lidt sværere at komme til at filme rigtigt. Og efter en anstrengende tur på skibet her, som umiddelbart vil jeg tro har en størrelse som Dannebro, kongeskibet derhjemme,